Når muslingekutterne kommer i havn, losses lasten af muslinger i containere og køres direkte til den videre forarbejdning. På Vilsund Blues store renseri starter produktionen af de sunde og velsmagende muslinger. Først sorteres muslingerne, derefter udsandes de, og urenheder fjernes på skaller, lysustrådene fjernes. Muslinger, der er under 4,5 cm, sorteres fra og genudlægges i fjorden. Muslingerne, der nu er klar til forarbejdning, transporteres ind i produktionen. Først koges muslingerne under tryk. Muslingerne rystes fra skallerne, og urenheder fjernes automatisk. Skallerne anvendes blandt andet som kalktilskud til landbrugsjorden, som luftrensningsfilter i den kemiske industri og til belægning på ridebaner. Efter den separation fjernes ukurante og uønskede organiske dele. De fine dampede muslinger sorteres automatisk i størrelser til den videre produktion. Produktionen er i stor udstrækning automatiseret, så man sikrer en høj og ensartet kvalitet. Vilsund Blue producerer muslinger til både det danske og udenlandske marked. Vi følger her produktionen af muslinger i en lage af hvidvin, løg og krydderier til Frankrig. Muslingerne blandes med løg og krydderier. Lagen blandes i store tanke. Muslingerne påfyldes glas. Lagen tappes. Det sikres, at der ikke er metal i de fyldte glas. Der skabes et vakuum, og lågene lukker glassene. De lukkede glas varmebehandles, før de stilles på kølelager. Efter lagring tjekkes de færdige glas og vakuumkontrolleres. Etiketterne sættes på og pakkes, så de nu er klar til transport ud til det franske supermarked. Vandet fra kogningen inddampes. Gennem en patenteret teknik koncentreres juicen på store, moderne anlæg. Den færdige juice, som er lignende østerssauce, anvendes til supper og fiskeretter i blandt andet Japan. Intet går til spilde i produktionen. På ferskvarefabrikken i Agersund renses muslingerne og klargøres til pakning. Det er vigtigt, at alle de friske muslinger har de størrelser, som kunderne efterspørger. De friske muslinger pakkes efter sortering og kontrol i vakuumbakker, net eller sække, klar til et lækkert og velsmagende måltid. Muslingerne renses. Herefter gennemgår de ferske muslinger en meget grundig sortering. Der tjekkes, at de er hele, friske og ubeskadigede. Er der begruninger eller andet på skallen, som ikke er fjernet i den maskinelle rensning, fjernes muslingen. Størrelsen tjekkes. De ferske muslinger pakkes nu til salg hos fiskehandlere og i supermarkeder i forbrugervenlige emballager. De lækre og velsmagende muslinger er også en efterspurgt vare på gourmetrestauranter.
Her pakkes de førsteklasses muslinger i sække til restauranter over hele Europa. Ferske muslinger skal anvendes, mens de er friske, og senest 7 dage efter de er fisket. Vær sundhedsbevidst og stil krav til dine fødevarer. Når du spiser danske muslinger, kan du være sikker på, at de er kontrolleret og kommer fra et bæredygtigt erhverv. De er MSC-certificeret, og dermed har man et dokumenteret bæredygtigt fiskeri med den højeste kvalitet. Samtidig er CO2-belastningen minimal, idet man ikke har den lange transporttid, som muslinger, der kommer fra den sydlige halvkugle. Muslinger er sunde. Muslinger indeholder en række olier, vitaminer og mineraler, som er afgørende for vores helse og velvære. Blandt andet indeholder muslingerne mineraler som det kræfthæmmende selen. Sunde muslinger fra et bæredygtigt fiskeri.